Nu skal vi til at lave nogle optagelser med Magnus' GoPro-kamera, hvor vi skal smadre forskellige ting. Brænde forskellige ting af. Eller Magnus? Ja! Er du klar? Thor, han er ikke lige så god, som jeg er. Teach me how to be sjov. Det er ikke så tæt. Jo, fordi nu skal vi bare lige prøve at se, hvordan, om man kan se om. Nu skal vi til at lege med ild. Magnus har en lighter og en hårspray. Den dyreste hårspray, der findes, det er fra Budget. Og jeg står klar med vand, hvis du det hele skulle gå galt. Piu, piu. Piu. Er du klar? Jeg har både ved Magnus' skyld, som pissede på mig. Rester fra tidligere eksperiment, hvor vi smadrer en anden lort med et bad. I livet, du står og tisser, ha? Du gør også mit bad grønt, ikke?